forbindelse med nedpakningen, så kommer vi også ud for nogle genstande, som har lidt ukurante mål, hvor de simpelthen ikke kan passe i nogle af de der specialkasser. Eller hvad hedder det? Det er jo specielle kasser, vi får lavet til museumsgenstande, blandt andet med, hvor der ikke er syre i pappet og sådan noget, så det påvirker genstanden. Men vi har simpelthen nogen, hvor målet, jamen det er, ikke passer på noget. Så har vi nogle af de frivillige, der så hjælper os med at lave de her special papkasser, hvor de simpelthen, jamen, vi har nogle i forskellige moduler, men hvor de så vælger, hvilket modul, der passer, og får det lavet ud af store stykker pap, og får det bøjet, og får det limet ordentligt i siderne, så det kan holde. Og de er ret kreative, fordi nogle gange så har vi ting, der er meget tunge, men så får de forstærket bunden, og så det er dejligt også at have nogle frivillige, der har, man kan sige, hændernes rod rigtigt på, og kan hjælpe os med den del.